Lad os lige gå tilbage. Hvad er det, jeg skal? Hej og velkommen til Røgvinderrapporten. I dag der skal I høre 10 facts om os. Det bliver mega fedt. Fact nummer 1. Røgvinderrapporten blev stiftet i november 2018. Fact nummer 2. I Røgvinderrapporten har vi medlemmer fra 3 forskellige landsdele. Landsdel 1, landsdel 3 og landsdel 7. Fact nummer 3. Magnus startede CFDF det samme år, som jeg blev født. Fact nummer 4. Martin er i gang med at uddanne sig til klatreinstruktør, og jeg kunne godt bruge hans hjælp lige nu. Jeg skal nu ikke filme! Fact nummer 5. Kører i min lille bil, og i min lille bil. Sofie og jeg har kun været på seniorkursus én gang. Fact nummer 6. Jeg er ungdomsrepræsentant suppleant for landsdel 7. Fact nummer 7. Både Martin og Magnus studerer film- og tv-produktion. Fact nummer 8. Sofie er en del af FDF's hovedbestyrelse anno 2021. Fact nummer 9. Røgvinderrapportens Instagram blev oprettet præcis 2 år efter YouTube-kanalen. Følg os! Fact nummer 10! Røgvinderrapporten har lavet deres eget mærke. Og det kan du derude tage. Så byg en røgvinder. Du kan se hvordan lige her. Bonus fact! 93% af jer derude, I subscriber ikke til Røgvinderrapportens YouTube-kanal. Så ned og tryk på den røde knap. Og så husk lige også at trykke på klokken, for så får I notifikationer, hver gang vi lægger en ny video op. Og nu har jeg ondt i fødderne. Tak fordi I så med i den her video. Hvis I har nogle idéer til, hvad for nogle videoer vi kunne lave, om det er 10 tings videoer eller nogle andre videoer, så skriv en kommentar, og så tjekker vi det ud.